God dag. I dag skal vi snakke om Minerva-modellen. Vi bruger Screencast, og det er lavet af mig, Nikolaj Falkenberg. Vi skal som sagt snakke om i dag Minerva-modellen. Hvad bliver den brugt til? Jamen den bliver sådan set brugt til at opdele i danskere i 5 forskellige grupper. Nu på den her model, jeg har valgt at sætte ind, der er ikke det så grå segment, men det grå segment, det er sådan set inde i midten af dem alle sammen. Vi skal snakke om, hvad det betyder. Hvad betyder det, at ens livsværdier eller livsstil er modne for eksempel? Jamen de modne, det er jo de to øverste. Det er til forskel fra de traditionelle, som er de to nederste. Så er de grønne og blå, som er moderne. De går meget mere op i karriere, og for eksempel så i den grønne kan du se en typisk grøn af en kvinde, der køber økologisk, og de blå, det er typisk en karrierebevidst mand i 30'erne. De har flere penge, og de tænker sådan lidt mere på alt, så at sige. De traditionelle, jamen det er jo så violet og rosa nede i bunden, som vi kan se her. De går meget op i familie og gør tingene selv og sådan noget. De tror ikke så meget på videreudvikling i samfundet og alt det der. Så skal vi snakke lidt om, hvad de materialistiske er. De materialistiske, det er de blå og de violette. Og de er faktisk det samme som pragmatistiske. Jamen, de tænker meget mere på fakta, i stedet for idealistiske, som er den anden side. De tænker mere på, hvad de selv har, og hvad de selv vil, og deres egen meninger, materialistiske og pragmatistiske. De tænker mere på faktaerne, de tænker mere på, jamen, hvad ved vi, hvad kan vi gøre, som hvad vi ved. Ikke hvad vi ønsker, men mere hvad vi ved. Hvad er realistisk, kan man også kalde det for. Og det er jo så præcis det modsatte med de idealistiske, som det næste vi skal snakke om. Og de idealistiske, jamen det er jo så de grønne, de roser, som over venstre side. Og der er jo både de modne og de traditionelle, som vi kan se på den måde, som det er sat op på her. Og de tænker jo meget mere på deres egen drømme og hvad de er mere drømmer end de materialistiske og pragmatistiske er. De er meget mere sådan, vi gør det sådan her, fordi det har vi lyst til. Og det tænker vi mere over. Jeg ved godt, det ikke var en særlig god forklaring, men jeg forstår ikke helt 100% spørgsmål. Det næste vi har, det er hvilke livsværdier og livsstil karakteriserer Minerva-modellens 5 segmenter. Nu står der jo så 5 segmenter, det er jo som sagt, som jeg sagde tidligere, fordi der inde i midten af dem alle sammen faktisk er et gråt segment. Og det grå segment, jamen det er rigtig tit de studerende, dem der ikke har særlig mange penge og kontanthjælp, et eller andet, noget af den stil, ikke? Altså den meget lille del af danskerne, som der ikke er helt sindssygt meget. Undtagen selvfølgelig studerende, som ender med at blive en af de store 4 her. Men noget der karakteriserer den grønne rigtig meget for eksempel, det er jo som sagt de idealistiske, de modne. Sjovt nok så kan man også tage det som hvad for nogle aviser de vælger, og for eksempel de grønne, som de er politikken for eksempel. Og en rigtig typisk grøn er en offentlig ansat kvinde, der køber økologisk, og det gør de selvfølgelig fordi at de tjener lidt mere. De er ikke dem der tjener allermest, de blå, men de grønne de tjener også ret godt og har godt prestige. De penge til at købe økologisk kan være lidt økoflippere, så at sige. De blå derimod, de tjener sindssygt mange penge. De kunne sikkert også godt finde på at være økologiske. Det kan også lande på den enkelte person, men de kunne det sikkert også godt. Men de blå, det er rigtig meget sådan noget, som de højeste statsministerne og advokater og sådan noget der. Det er rigtig typisk, det er en blå karrierebevidst mand i 30'erne, som man også kan læse på modellen her. Og de læser typisk Berlingske Tidende. Men i den grønne for eksempel, det var rigtig meget mest kvinder, hvor den blå, det er mest mænd. Det vil så det modne af dem. Og så kommer vi ned til det traditionelle, hvilket er for eksempel de violette. De violette, de er materialistiske, og de traditionelle. Der er en lille overvægt af faglærte mænd. Det er typisk BT og ekstrabladet. En violet er en håndværker. Det skal gøre det selv. Det er fedt. Men det kan jo også godt være anden håndværker. Det er generelt bare i det fag der. Det er rigtig tit, at det er sådan noget alle af det. Ikke? Så går vi videre til rosa. De idealistiske, traditionelle kvinder. De læser også BT og ekstrabladet.
Det er typisk en dagplejemor, der elsker hjemlig hygge. Rigtig familiegruppe. En rigtig, vi har det godt nu. Men det er de begge to faktisk, både Violette og Rosa er rigtig familieorienterede grupper. De er altid gået så meget op i, i familier, og vil gerne være hjemme hos deres familie. Og som sagt, det er jo den lille del. Det er det, man ikke rigtig tænker så meget på igen. Men selvfølgelig, så er det en gruppe, og det er noget, der skal tænkes på, fordi studerende, det er meget vigtigt, at man kommer ud til dem, så de vælger, så man kan prøve at få dem til at vælge det, man gerne vil have, de skal vælge. Både uddannelsesmæssigt, uddannelsesmæssigt, hvad de køber, alt det der. Men det er jo egentlig det, som vi skulle igennem i dag. Spørgsmål? Må du bare gerne spørge. Skriv brev. Et eller andet. Du får et fra Nicolaj Falkenberg.